Hvordan det er, det føles. Ah! Nej, nej, nej. Video. I dag er det min fødselsdag! Wee, jeg fylder 25 i dag, og det skal selvfølgelig vlogges. Jeg ser helt crazy ud, fordi jeg har sølvbrunner på lige nu. Jeg skal jo gerne være lidt tan til i aften, når vi skal ud og fejre. Jeg skrev til mine forældre i går aftes, og var sådan, hvis I ringer til mig i morgen og ønsker mig tillykke med fødselsdagen, så lad være med at gøre det for tidligt, fordi jeg vil gerne sove længe, fordi jeg har en fucking lang dag i dag. Og så min pappa, han skrev bare, nej. Men min mor var sådan, okay, det skal vi nok. Og nu har jeg været vågen i en halv time, og jeg har lige skrevet til dem sådan, hallo, jeg er vågen nu. Nu må I gerne ringe til mig. It's my birthday. It's my birthday. Godmorgen, lille Signe. Godmorgen. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke, Signe. Godmorgen. Tak, godmorgen. Har du lavet mad til mig? Nu har jeg lavet. Yeah. Må jeg komme ud? Wee! Fødselsdagsflag! Hvad fuck er det der? Hvor er der fint pyntet op? At, jeg har slet ikke kigget på bordet endnu. Du kommer til at skal holde. Tillykke med fødselsdagen. Tak. Nå, hvad? Du kunne også bare finde hende her i lejligheden. Ja! Ej, det var da også bare obvious. Det er det eneste vindue, du har. Ja, jeg er ikke glad for at se jer. Hvis jeg tænker, at jeg kan kende hende, må det ikke være indenfor. Ej, jeg skal ikke have de her bukser på. Jeg skal bare blive ved med det her. It's a sex tape. That's how the Kardashians made their money. Jeg havde lige sagt til Frederik, Sofia har ikke skrevet så lykke til mig. Og jeg kunne se, at det var sådan lang tid siden, du havde været aktiv, da jeg kiggede sidste gang. Og så er jeg lige her. Helt fyldt vores kanel og strips. Nå, men nu hvor jeg har så meget preparation time, så skal jeg lige have... Det er slet ikke... Ej, det er løgn. Det kommer ikke til at ske. Nej, det kommer ikke til at ske. Det skal vi også tænke over det. Men jeg har... Hvad har du det varmt? Det er koldt. Imam. Det er, de holder ikke lukket. Det er værd at fange det med forlut, det her. Har jeg ikke. Hvis I lige prøver at mærke, hvordan det føles. Ikke i mit øje! Det er din hår. Det er hår. Det er Jeg vil jo ikke gøre noget. Jeg gør ikke noget. Ej, det sviger. Ah! Nej, ikke der, hvor det sviger. Signe har fødselsdag, og det har hun jo at lære i dag. Signe har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Der er sikkert ikke nogen af jer, der har en saks med. Tillykke. Vi skal lige have vand. Hvem vil have en krammer? Okay. Det var simpelthen mig, der lige var der, hva'? Prøv lige at se, hvor rød jeg er. Altså, velkommen tilbage til min kanal i dag. Jeg skal se, hvordan jeg gør mig klar, inden jeg skal til fest. Okay, som I kunne se, så blev jeg overrasket af mange af mine venner, der også kommer til min fødselsdag i aften med kanel. Jeg havde kanel overalt. Lige nu har jeg vasket mit hår én gang, men sådan, jeg kan bare mærke, at der er kanel inde i min hovedbund, så jeg skal lige bade igen. Oh. Når man fylder 25, hvis man ikke er gift, så er det jo en tradition, specielt i Jylland, at så skal man have kanel. Og jeg er jo tydeligvis ikke gift.
Så det fik jeg. Og det sved. Altså, jeg tror også, jeg kan tåle det. Tror du det? Ellers er det bare, fordi det kanel, der brænder. Men jeg tror virkelig, jeg havde haft det sådan, at selvfølgelig gider man ikke have kanel ud over sig. Men det er også en tradition, så på en eller anden måde, der er lidt ærgerligt, hvis man ikke fik det. Men jeg fik det i hvert fald på fuld skrue. Nu skal jeg lige bade igen, og så skal jeg til at gøre mig klar. Fordi at i aften, der har jeg inviteret alle mine tætteste venner her i København til fødselsdag. Vi skal fejre, og så skal vi i partybus. Jeg har fået Copenhagen partybus til at komme og hente os. Og så kører de os rundt, og så skal vi videre i byen bagefter. Der kom lige en bøvs. It's my birthday. It's my birthday. Na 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 na. Vi er på vej hjem til Frederik, hvor fødselsdagen skal holdes, og vi går lige forbi det sted, hvor jeg har fået kanel. Nu skal I lige se. Ej, der er kanelklumper derhenaf. Der er lige lidt på cyklerne her. Sorry. Drengene, de sagde, de havde skyllet det væk. Det er sgu ikke gået så godt. Og så har en, oh my fucking god. Det ligner en krigszone. Er I klar til at se, hvor vi skal holde festen? Woohoo! Det er lige her. Frederik, han bor på sådan et kollegie, har jeg lyst til at sige. Hvor der er sådan fælles lokaler, så vi har fået lov at låne det her. Så det skal vi lige have pyntet op. De her, de lå her i forvejen, så det er perfekt. Har du styr på det? Jeg er lidt svimmel. Er du ved at besvime? Det må du ikke. Hvordan ser det her ud? Heragtigt. Så hænger det der sgu. Lige kommet lidt længere her. Og så har jeg jo gjort noget dumt her, hvor jeg kom til at købe sådan nogle her med de her på, så jeg havde i gang med at klippe dem af. Har du set det? Nej, for nå, hvordan fanden var du med? Der har kun været to afbud. Men det er også meget, når man kun er 14. Så jeg har inviteret en med på et afbud. Sæt de her flag op lidt rundt omkring. Tak. Så har vi fået pyntet op. Som Frederik lige har sagt, så ligner det, jeg holder børnefødselsdag. Det gør jeg da også næsten. Jeg ved fandme ikke, hvad jeg har tænkt på. Her har vi bord til beerpong og hvad der ellers skal foregå. Så har vi spisebordet her. Der er lidt pynt. Hist. Og her. Frederik har været i gang med alle flagene. Så nu har jeg 25 minutter, så jeg gør mig klar. Det er lidt pres. Så er jeg ved at være klar. Klokken den er præcis 17.30, og det er der, jeg har inviteret folk til. Vi har haft travlt. Skal I lige se mit outfit? Det her er mit outfit. Jeg har købt det ved Naked. Det er et kort nederdel. Og så mit sko er faktisk også fra Naked. Dem skal jeg måske lige have bundet lidt bedre, men your girl is busy. Så er min sko. Nu er jeg klar til, folk kommer. Hej hej. Min ene veninde, hun bor i samme bygning, og hun er åbenbart henne i lokalet. Fuck, hvorfor? Der er flere derhenne. Jeg troede sgu da ikke, I var her. Prøv at tænke om nogle år, så kan vi lave sådan en Kanye West dokumentar også, hvor jeg har filmet alt i dit liv. Så sidder vi her. Jeg filmer også. Der er fået gaver. Det er rigtig flot pakket ind. Ej, tusind tak. Dem havde jeg virkelig ønsket mig. Du er den sødeste. Emil, du skriver spørgeskrift. Jeg kan synes, det ikke læse, hvad der står. Jeg læser. Nå! Vi synes, du selv skulle have fornøjelsen af at være med til at vælge din gave, så du har 5 forskellige balloner, hvor hver ballon indeholder en oplevelse, som vi 3 tøser skulle ud og opleve med dig. Ja. Ej, det tør jeg ikke! Okay. Okay, det første er Creative Space. Bakken med turpads. Jeg fikser det. Jeg fikser det heller ikke. Yay! All my pretty friends, de er kommet. Jeg tænker faktisk, at jeg vil skifte sko nu her, indtil vi skal afsted. Jeg får sgu da ondt i mine fødder af det her. Okay, vi kører 3 runder. Er I klar til runde 3? Er den leg, hvor at jeg nævner en genstand, lad os sige telefon, og så er det det hold, en fra holdet, der først afleverer en telefon til mig, der får et point. Nøgler! En pengeseddel! En sok! Til gengæld vil jeg gerne have et kondom! Hvorfor har du det klar? Hvad er det klar? Men, jeg har stjålet det for dig! Et par underbukser! Jeg fik både Jons underbukser og en tidskode, det var sådan en navle!
Et ur. Hallo, hallo, hallo. Jeg har brug for en, der kommer og bunder den her kurvis. Men det, jeg gerne vil have, er en pat. Nej! Familien! Vi er ikke enige om, vi skal uden brugsbehov. Vi skal da tisse, vennerne. Jeg skal tisse. Jeg skal sgu da også tisse. Jeg har tisset. Hey, Stampe har også tisset. Inden vi fortsætter, så husk jer så gå ned og subscribe og like til Signe. Hvem er mest tilbøjelig til? Og få det sin drink lige nu. Så skal du bare tage det. Hvem er størst arm? Vinder har været fantastiske! Hvad er Christen? Så kom hjem, vi ses, du er koblet, mand! Og vi har S, der står for skidekammerat. True shit! Men der kan man altid regne med, at hvis man skal skide, så løber du med. Og man skal æder med også være klar til at løbe, hvis du skal skide. Og så har vi G, det er gavmild. Jo! Hun er Danmarks værreste. Så har vi N, nem til smil. Du har altid smil på læben. Hun kommer sikkert for sent til sin egen fest, og det har vi bevis på, du allerede gjorde. Og du kom for sent. Jamen, jeg kommer altid for sent. Alle skal have et shot. Spontane taler er det bedste. Og du ved, jeg elsker dig sygt meget. Og den lille reunion i aften, fordi første gang, at vi to nogensinde var på Sølvgjong, ikke? Det var... Så sagde han, vi tre nogensinde var på Sølvgjong. Og mødte hinanden. Og Ray, og da vi mødte hinanden, det var faktisk på Sølvgjong, og det gør vi igen i aften. Og jeg vil bare sige stort tillykke med de 25 år, og jeg håber, at vi er venner for live. Nu når vi dertil. Vi skal have en tale for mig. Så snart at vi stiller her os herop for at starte med at tale, så bliver det opbygget en eller anden form for forventning. Den største glæde her i livet, det er forventningsglæde. Ja, ja. Præcis. Fordi at man kan altid blive skuffet, og man kan altid have gode forventninger. Okay? Det er ligesom et samleje. Lige præcis. Og sådan er det ofte. Klokken er ved at blive 10:30, så nu har jeg bestilt Copenhagen Partybus til at komme og hente os. Jeg har aldrig prøvet partybus før, men jeg har bare set, at det skulle være fucking griner. Så nu bliver vi hentet, og så skal vi køre rundt i halvanden times tid, tror jeg det er. Inden vi skal videre i byen, hvor vi skal ind på en natklub, der hedder Søpavillonen. Jeg prøver sådan at liste afsted, fordi at det larmer sygt meget med min sko. Herinde er der fest. Jeg har aldrig prøvet at se på søren. Jeg har to kasser øl, og 100 som fulleshot til Signe, hun har fødselsdag. Vi har simpelthen en partybus for os. Er du klar? Efter, og vi har det i helvede selv. Nu skal vi ned og gøre rent. Og der er vitterligt konfetti overalt. Det har måske været lidt en kaotisk video, men der var så fucking meget smæk på. Hold kæft! Jeg havde det i hvert fald mega sjovt, og det tror jeg også mine gæster havde. Jeg håber, I lidt har kunne fornemme det på stemning, at vi bare... Altså...
det blev lidt vildt. Jeg havde en helt fantastisk fødselsdag i den weekend, vi kommer ind i nu. Der skal jeg fejre med mine forældre, så det glæder jeg mig selvfølgelig også til. Forhåbentlig er der ikke helt lige så meget fart på der. Men jeg vil bare sige mega tusind tak for alle jeres fødselsdagshilsner. Vi ses bare i min næste video. Hej.